godt. Hej YouTube. Hej YouTube. Jeg kan ikke huske, hvad din YouTube-kanal hedder. Det er sgu lige meget. Jeg har en med i dag, der gerne vil lave nogle tricks. Jeg ved ikke, om jeg kan lave tricks. Eller i hvert fald sådan... Du kan bare køre rundt. Køre lidt rundt på mit eget løbehjul og anden cykel. Ja, cykel. Yes. Ja. Ja. Vi kan bare gå i gang, hvis det er. Jamen, jeg prøver bare at køre lidt så. Ja. Shit. Lige prøver at se, om jeg kan lave noget her. Det er lidt et dårligt sted, fordi der er masser af sol. Det er sgu lige meget. Prøv at gå fra og filme måske. Jeg skal ikke bruge noget mere fart. Jeg prøver lige at gå herop, se om jeg kan finde herop fra. Og så du kører ned her. Jeg starter her. Han starter der, så vil han køre derned. Han kører den. Så er det op ad rampen. Og ned. Yes. Det er sygt nok. Prøv igen. Er det ikke lidt svært på mit løbehjul, tænker jeg? Hvad? Er det ikke lidt svært, når det er på det løbehjul? Jo. Det er sådan lidt. Men jeg kan da godt køre på det. Ja. Må jeg lige prøve? Ja. Så kan du lige filme, hvis det er. Det er bare i orden. Så får du kameraet. Yes. Jeg filmer sort. Nej, ikke endnu. Bare tag det. Så kan jeg stoppe optagelsen, og så holder jeg det bare så. Jeg er klar. Ja. Lad os se, hvad Rasmus kan. Det gik ikke så godt. Ja. Hvor skal man så hoppe? Op. Ja. Det er ikke så vildt. Forop. Begge fødder på det der du står på, og så bare op. Skal jeg lære dig det? Ja, det er lidt svært. Og hold ved begge to, ikke? Og så... Så filmer vi. Super. Jeg prøver lige at få en masse fra, okay? Ja. Og så ser vi, hvor langt jeg kan komme op. Ja. Jeg ved, jeg kan komme længere op. Kan du komme helt op? Ja, skal jeg prøve? Ja, det kan du. Vil jeg prøve? Og så op på den, og så køre ned. Ja. Okay. Jeg er op på den. Han failede. Du failede lige. Jeg kan prøve igen. Yes. Jeg ved ikke, hvor godt det kommer til at gå. Men du kan bare lige prøve. Jeg prøver.
komme derop. Så er han deroppe. Så skal han køre ned igen og ramme den. Det kunne jeg godt. Jeg skal lige zoome lidt ind, tror jeg. Sådan der. Så kører han derop. Ja, du må gerne køre ned. Ja, der er sådan... Er der langt? Ja. Prøv. Ej, det tager jeg fandme ikke. Nu er du kommet derop, hvordan vil du så komme ned igen? Sådan her. Han tager ikke, så han går ned. Yes. Skal jeg lige prøve på cykler? Ja. Det kan jeg godt. Nu vil han prøve på sin cykel, som ligger deroppe. Se hvor god han er til den. Er du klar? Hvad? Er du klar? Ja. Yes. Det var glaskår. Jeg tror godt, det går på. Ja. Så prøver vi. Film her. Det tror jeg godt. Ja. Det er fandme sådan... Det er da lidt irriterende, at der er så mange glaskår. Ja. Jamen, så ramte jeg ikke noget. Jeg har også. Hvor er meget der filmer. Vi kørte den ud. Ja. Så stopper vi videoen her, eller hvad? Skal jeg lære dig at hoppe? Det kan du da godt. Okay. Så kan du. Hold begge godt, så godt først du kan. Ja. Og så bare sæt den ene på. Jo. Lad dig rulle afsted. Sæt den anden. Og hop. Det prøver jeg lige så. Ja. Skal jeg holde hjemme? Ja, det må du gerne. Hold så godt fast du kan. Ja. Så godt fast du kan. Du kan godt. Hop, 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 hop. Du skal holde fast i det, og så trække det mere op på en eller anden måde. Ja. Og så bare med begge fødder på. Vi prøver lige igen. Ja. For helvede. Du kan godt. Hvad? Jeg sætter på, så er det godt nok tungt. Jeg er en tung. Hvad så? Nej. Okay, prøv at filme mig igen. Det kan jeg godt. Vi prøver lige. Så filmer vi ham igen. Ja. Ja. Så prøver jeg at se, om jeg kan.